Ja. Så er vi oppe på toppen. I den øverste bygning i denne by fuld af ellers så høje bygninger. Danske Bank, kirke, kæmpe skorsten der i baggrunden, og Møderhjælpen er der en stor bygning også, havnen. Der står på hospitaler, og der er sådan en ordentlig skorsten foran der. Det er det.